Som cykelrytter er det en drøm at skabe et brand, der repræsenterer frihed. Jeg har altid haft en drøm om at lave noget high performance sportstøj, og cykling har jo altid været mit hjerte nær. Det, som var tilgængeligt, det var enten meget retroagtigt, eller også var det sådan meget standardiseret. Og der var ligesom ikke noget, der afspejlede, hvad vi i virkeligheden godt kunne lide. Jeg synes, den største udfordring, og måske også den bedste udfordring, har været det der med at gå fra en lille hobby-hyggevirksomhed til at rent faktisk at vokse så stor. Vi gik fra at have ikke særlig mange produkter til at have rigtig mange produkter. Bare det med at bestille metervarer og lynlåse og have styr på lead times. Dynamics kan jo styre den her kompleksitet. Førhen har vi siddet med det hele i Excel og simpelthen bare plottet ind og haft diverse notebooks og post-its med leveringstidspunkter og datoer, men man rent faktisk kan mappe hele sin produktion. Ja, det er helt fantastisk. Drømmen er at have en rigtig god position i hvert land, så vi kan tilbyde vores kunder nogle sindssygt gode oplevelser på cykel.